Super. Kriterierne for en god date. Kriterierne for en god date er fint tøj. Nej. Jo, så lad gå da. God mad. Hey, prøv lige at se dem her. Stilet. Og en god film. Hej. Hej. Simon? Det ved jeg godt, du har skrevet til mig. Ja. Er hun lækker? Nå, kommer du tit her? Nej, det er der bor her. Nå ja. Okay, det var klar. Skål. Ja, skål. Rigtig godt klaret, du. Det må jeg sige. Skal du sidde der? Nej, det skal jeg selvfølgelig ikke. Vi ser Lasse. Dårlig valg også. Den er rigtig dårlig. Det kan jeg godt forstå. Det må jeg nok sige det. Nej, det sagde jeg ikke. Det var ikke til mig. Jeg skal også til at høre blive mange. Jeg må ellers ikke blive. Okay, men filmen er jo lige startet. Den er halv 10. Nej, det er helt okay. Fuck, en idiot, mand. Jeg sagde jo, at det for dårligt. Hold kæft, hvor er den elendig. Det gik da meget godt, gjorde det ikke?